Har du også prøvet at sende et manuskript ind til Gyldendal, vente i 3 måneder, rykke efter svar, og så få at vide, at de har ved en fejl makuleret dit manuskript? Heldigvis er der andre veje til udgivelse. Og velkommen til Skrivefidusen. Jeg hedder Nikolaj Johansen, og ja, det var en sand historie, jeg fortalte der. Men det er ikke det, det skal handle om. Jeg vil i stedet starte med at fortælle, at i mandag skete der 3 ting på samme dag. Jeg startede med at få afslag fra et forlag, så fik jeg en kontrakt på en bog fra et andet forlag. Og til sidst på dagen havde jeg også tid til at sende et manuskript ud til et tredje forlag. Jeg har tidligere talt om vigtigheden af at være vedholdende som forfatter, ikke bare i forhold til sit skriveri, men også i forhold til at sende ud til forlag. Jeg har en formodning om, at der er mange, der nøjes med at sende manuskript til Gyldendal, Rosinante, Lindhardt og Ringhof, Politiken, måske et par stykker mere, og så få standardafslag, og så blive lidt modløs og gå videre til den næste bog, eller helt give op. Det skal man selvfølgelig ikke gøre. Det er det, jeg gerne vil fortælle her. Fordi hvis man kigger sig lidt omkring i den danske forlagsverden, jamen, så er der faktisk mange flere muligheder end bare de store. Men før man kigger på forlag, så er det naturligvis vigtigt at gøre sig det klart, hvilken bog det er, man har skrevet, hvilken genre er det, og hvem er målgruppen. Fordi altså det er en af de ting, som mange forlag profilerer sig på, særligt mindre forlag, de har tit en eller anden niche eller genre eller målgruppe, som de udgiver meget af. Så det er naturligvis rigtig godt at gøre sig klart, hvad er det for en type bog, jeg har skrevet, og hvad er det forlaget går efter. Der findes et par lister over danske forlag, som jeg vil linke til. Man kan også gå på biblioteket, finde bøger i samme stil som den man selv har skrevet, måske noget, man er inspireret af, eller selv synes er virkelig fedt. Træk det ud af hylden, og simpelthen se på forlaget og skrive det ned, og så gå hjem og finde deres adresse. Sværere er det sådan set ikke. Og hvis du skriver en særlig genre som krimi, spænding, fantasy, børnebøger eller den slags, så har bibliotekerne ret tit særlige hylder for den slags, så der kan man simpelthen bare trolle dem igennem og skrive forlag efter forlag. Og der vil sikkert være en del, der er udgivet af storkendte forlag, som alligevel giver standardafslag, men forhåbentlig kan man også opdage noget nyt. Mange af de forlag, som har udgivet de bøger, hvor jeg er udkommet, er ikke nogen, som man kender, og det er også nogen, som søger forfattere i andre sammenhænge, for eksempel med novellekonkurrencer og den slags, men det skal det ikke handle om i dag. En ting, som jeg har opdaget i mine snart 10 år med at sende manuskripter ud til forlag, det er at, sådan en slags tommelfingerregel. Jo mindre forlaget er, jo større er chancen for, at de sender dig noget tilbage, som du kan bruge. Ikke nødvendigvis et tilsagn, en udgivelse, en kontrakt, men et par flinke ord om, hvordan det her det kan gøres bedre eventuelt. I den forbindelse så vil jeg også gerne nævne et nyt, mindre forlag, som hedder Dreamlit, som har en interessant og anderledes profil, hvor man nemlig ikke sender ind til en konsulent eller en redaktør, men i stedet uploader et manuskript på deres hjemmeside, hvor bogen så ligger i en database, hvor den kan downloades af deres frivillige testlæsere. De har et helt korps, hvor enhver kan melde sig frit vælge mellem de bøger, der bliver lagt op på siden, og anbefale dem til udgivelse og skrive, hvad man synes om dem. Så det er en meget interessant og anderledes måde at gøre det på, hvis man gerne vil have lidt et frisk pust og muligheden for noget feedback fra helt almindelige læsere. Dreamlit, de annoncerede også i den her uge, at de faktisk leder efter nye, uprøvede forfattere. Så hvis der sidder nogen derude, der er blevet modløse på grund af standardafslag fra store forlag, og gerne vil prøve noget nyt, så kan jeg anbefale dem, og jeg kan også anbefale dig at kigge nærmere i den danske underskov af forlag. Der er virkelig mange, hvis man først begynder at kigge sig omkring. Så hvis du sidder derude, har et manuskript, du måske har givet op, jamen hæng på og skrive filusen i den her uge. Jamen, det er simpelthen find et nyt forlag og skriv et brev til dem. Send manuskriptet afsted hellere i dag end i morgen, fordi så er det gjort. Og har du ikke et manuskript, jamen, så er det bare at sætte sig til tasterne og få det skrevet. Og så ses vi ellers i næste afsnit.